Nå, for at vise, hvordan man kommer fra den eksakte frekvensformel herover til den her tilnærmede frekvensformel, der har man brug for et matematisk trick, og det, eller en matematisk relation, kan man sige. Og den har jeg lige skrevet op her. Der gælder, at 1 divideret med 1 minus x er lige med 1 plus x i anden plus x i tredje plus x i fjerde plus x i femte osv. Det her, det er det, man kalder en uendelig række, eller det er faktisk en uendelig sum. Og denne her lighedstegn her, det gælder kun, når x er mindre end 1. Altså når længden af x er mindre end 1. Det vil sige, at x må godt være minus en halv, for eksempel. Men den må ikke være 2,5. Så det gælder, vi kan også skrive, når x ligger mellem minus 1 og 1. Og hvis jeg skal vise, man kan jo diskutere, om jeg beviser det her, eller om jeg bare illustrerer, hvordan man kan se det. Men lad os, det er jo ikke et stringent bevis, fordi så skal man også vise noget med konvergens. Men lad os lege med en eller anden form for bevis her, ikke? Så det, jeg har lyst til, det er, at nu lader jeg x ligge mellem minus 1 og 1. Og så har jeg lyst til at kigge på den her. Det er x i anden plus og så videre, og så gør jeg op til x i n-te. Og n, det er altså et eller andet tal, det er et eller andet naturligt tal, så det er no, det, ja, det er ikke 0, vel, men det er 1, 2, 3 og så videre. Hvad? I kender godt de naturlige tal, det har I hørt om, men måske og måske. Okay, nå, så her har jeg to parenteser, det er to endelige parenteser, dem kan jeg gange sammen, hvis jeg har lyst. Og så ganger jeg bare sammen, som man nu engang gør med parenteser, så først så tager jeg denne her, og ganger med 1, så det giver 1. Og så tager jeg den, og så ganger jeg med, så det giver plus x, og så den, og det giver plus x i anden, plus x i tredje, plus x i fjerde, og så videre, helt op til plus x i n. Så har jeg taget det. Så skal jeg have den næste, skal vi tage lyserød, eller? Den her. Så den ganger jeg så på herover i den anden parentes. Minus x gange 1, det giver minus x. Minus x gange x, det giver minus x i anden. Minus x gange x i anden, det giver minus x i tredje. Så videre. Og det bliver jeg ved med, indtil jeg kommer til det sidste, der er minus x gange x i n-te, og det giver minus x i n minus 1. Kan man læse, hvad der står der? Lige før man ikke kan, ikke? Det er jo ikke så godt. Der skal stå n minus 1 der. Så jeg skal have en lille minus. Okay. Nå, og så kigger jeg. Og så kan jeg se, hov. X går ud med x, og x i anden går ud med x i anden. Der står jo plus x og minus x. Og her står plus x i anden minus x i anden. Det bliver også 0. Og x i tredje går ud med x i tredje der. Og x i anden, den står her. Den går ud med x i n-te. Så hvad står der tilbage? Der står, at alt det her, det er lige med 1 minus x i n minus 1. Det her gælder for alle x'er i øvrigt. Der er ikke noget fiddelihut her. Så det kunne godt være, at jeg lige skulle fjerne den der. Det krav kommer ind lige om lidt. Så det her, det gælder. Uanset. Så det, og så har jeg lyst til at, så har jeg lyst til at dividere med 1 minus x på begge sider. Så får jeg, at 1 minus x i n minus 1 divideret med 1 minus x, det er lige med 1 plus x i anden plus og så videre plus x i n-te. Jeg har ikke lov til at dividere med 1 minus x, hvis x er lige med 1. Men ellers så gælder det for alle x'er, der er forskellige. Fordi hvis jeg dividerer med 1 minus, hvis x er lige med 1, så står der 1 minus 1 hernede i nævneren, og den er jo, så står der 0, og man må ikke dividere med. Nå, godt nok. Så kigger jeg på det her, og så siger jeg, nu vil jeg kræve, nu vil jeg forlange,
at x skal ligge mellem minus 1 og 1. Og så har jeg lyst til at gøre noget, så har jeg lyst til at se, hvad sker der, når n går mod uendelig? Jeg laver n større, større, større. Ja, hvad sker der så? Jamen, x var et lille tal, det var ikke større end 1, det lå mellem minus 1 og 1. Og når jeg ganger små tal med hinanden, altså for eksempel tænk på 0,1. 0,1 gange 0,1, det er 0,01. Så 0,1 i anden, det bliver meget lille. Det er altså fint nok. Så hvad sker der? Jamen der vil ske det, at den der, den bliver skrækkeligt meget mindre end 1. Den bliver skrækkeligt meget mindre. Så det der, det vil gå imod det øverste her, det vil næsten blive 1. Og det nederste, det bliver så bare, det bliver bare stående, ikke? Og herover, der kan jeg ikke på samme måde bare smide tingene væk. Så det der står. Så hvad står der? Den bliver det her. Den går mod det her. Åh, der står x i tredje. Og så har jeg bevist ligesom, eller så har jeg illustreret, hvorfor man har den her relation. Og den relation, den skal jeg bruge lige om lidt. Der skal stå x. Åh, for helvede, Thomas. Det er ikke så nemt at skrive ned, uden at lave fejl. Så nu skriver vi lige ordentligt ned, ikke? Det bliver 1 plus x i anden. Plus x i tredje, plus og så videre. Godt. Okay. Fint nok. Så det var det matematiske trick. Så har vi det i banken.